Dagen før der er præsidentvalg, optrapper Rusland nu nervegiftkonflikten med Storbritannien og udviser 23 britiske diplomater. God aften. Det russiske udenrigsministerium har givet 23 britiske diplomater i Moskva en uge til at pakke kufferterne og forlade Rusland. Desuden lukker russerne også et britisk kulturinstitut og et konsulat, og den russiske beslutning blev meddelt Storbritanniens ambassadør, der var kaldt til samtale i det russiske udenrigsministerium. We will always do what is necessary to defend ourselves, our allies and our values against an attack of this sort, which is an attack not only on the United Kingdom, but upon the international rules-based system. Efter lidt over 10 minutter forlod ambassadøren det russiske udenrigsministerium her. Striden mellem de to lande begyndte forrige søndag, da man fandt en russisk ekspion og hans datter bevidstløse på en bænk her i den sydengelske by Salisbury. Storbritannien anklager Rusland for at stå bag giftangrebet på de to, men det afviser Rusland. In light of their previous behavior, we anticipated a response of this kind, and we will consider our next steps in the coming days alongside our allies and partners. Og lad os lige se nærmere på, hvilke konsekvenser sagen om den forgiftede ekspion har haft. Rusland har altså i dag udvist 23 britiske diplomater og lukker det britiske kulturinstitut i Rusland og det britiske konsulat i storbyen St. Petersborg. Det er altså russiske modsvar på, at briterne har udvist 23 russiske diplomater, og at den britiske kongefamilie har meldt afbud til sommerens fodbold-VM i Rusland. Og så aflyste premierminister Theresa May samtlige planlagte topmøder mellem Rusland og Storbritannien. Og Mathilde Kimmer, det er russiske modsvar med 23 udviste diplomater. Er det så det endelige russiske modsvar, eller skal vi forvente mere? Jeg tror, at det officielle Rusland mener, at man nu har bragt orden i regnskabet ved dagens udmelding fra officielt side. Man skal jo huske på, at Rusland erklærer sig totalt uskyldig i det her giftmordforsøg, og derfor mener, at de britiske reaktioner er uretfærdige og ufortjente. Men ligesom man mener, at man nu har bragt orden i regnskabet, så tror jeg også, at hvis Storbritannien eller andre vestlige lande indfører nye, kraftigere sanktioner, så vil Rusland også gengælde det. Og vi bliver i Rusland, men nu handler det så om præsidentvalget der i morgen. Et valg, som den siddende præsident Vladimir Putin er stensikker på at vinde. Og derfor handler valget mest om, hvor mange der så gider gå hen og stemme. Myndighederne gør alt for at løfte valgdeltagelsen, mens oppositionsfolk opfordrer til boykot. Возьмите, пожалуйста, нашу листовку и на выборы не ходите. Это не выборы, а обман. Alexei Golishev er en del af oppositionsleder Navalnys kampagne. En politiker, der efter han blev udelukket fra at stille op, nu beder alle om at boykotte valget. Men efter få minutter møder han den første betjent i civil. Да, мы считаем, что правильно не идти голосовать на этих выборах. Когда будут нормальные выборы, тогда и придем голосовать. Efter en længere debat med betjentene, får aktivisterne lov at gå. В том, что печать должна ставиться ровно. I den anden ende af Moskva er jævnaldrende Damir Khasamuddinov i gang med sin helt modsatte mission. Я думаю, что важно для страны, чтобы была большая явка в целом по стране на отдельно взятом участке. Для нас, для нашей комиссии, безусловно, мы как бы работаем для них, и мы хотим, чтобы они пришли и реализовали свое право. Я думаю, что так, наверное. Просто чтобы надпись еще была, чуть ниже, наверное. Дамир и de andre valgtilforordnede har til opgave at tiltrække flest mulige vælgere og har fået udleveret balloner og udsmykning til lokalerne. Выборы – это праздник. Это возможность гражданину Российской Федерации воспользоваться своим правом и определить будущее страны. Пожалуйста. Призываем граждан не ходить на эти выборы, которые фактически превращены в фарс. Men deres boykot-kampagne har mødt kraftig modstand fra myndighederne. Полиция приходила к нам в штаб. Это было 24 января, и она изъяла, полиция изъяла всю агитационную продукцию, которая была здесь в штабе. Og heller ikke i dag blev kampagnen lang. Altså, de fik lov til at uddele de her blade i cirka 30 minutter. Jeg havde egentlig allerede talt med politiet og fået lov til at dele ud. Men så kom de tilbage og anholdt dem.
Ja, Mathilde Kimmer, som du også viser her, så er det jo ikke et demokratisk valg efter vores begreber i hvert fald. Hvorfor genvælger russerne så Putin igen og igen, i stedet for at vende ham ryggen? Millioner af russere mener ikke, at Rusland er et udemokratisk land, simpelthen fordi de ikke har behov for eller interesse i at benytte sig af ytringsfrihed eller forsamlingsfrihed eller andre af de her personlige friheder, som er blevet indskrænket. Måske også fordi det er foregået ikke i hop, men gradvist over de sidste to årtier, hvor Putin har været ved magten. Og et andet element er, at selv blandt dem, der ikke er kæmpe Putin-fans selv, der er en vis tilfredshed med den stabilitet, som også følger sammen med Putin. En fornemmelse af tryghed og at Rusland er i gode hænder med ham. Og